Er du klar over, at den første fuldt udviklede sans hos et foster er høresansen? Med et par 20 uger kan et foster høre inde i mors mave. Vi ved noget om verden gennem lyd lang tid før vi ser noget som helst. Lang tid før vores sprogsans er udviklet. Lang tid før de erkendelser, som tilværelsen giver os, er kommet til os. Lyd rammer helt ned. Og det er det, der sker her i en koncerttal. Når vi rammes af en lyd, så går det udenom alle vores forsvarsværker, vores intellekt, vores sprogsans, vores opdragelse, alle de ting, som vi med hjernen, med den kloge side af hjernen, kan forsvare os mod påvirkninger. Der er vi forsvarsløse, når den rigtige lyd rammer os. Det er derfor, vi får gåsehud, når vi hører en skøn tone. Det er derfor, vi kan græde, når en frase rammer os det rigtige sted. Fordi vi er forsvarsløse, og vi ønsker at være forsvarsløse. Og det er derfor, vi går til koncert.